Ja. Den er på. Super. Jamen, velkommen alle sammen til foredraget aften nummer 2 i den her foredragsrække. Og glad for at se så mange. Vi skal kigge på del 2 i den her det her emne omkring årsagen til sygdom. Og vi starter lige med et kort resumé af sidste gang. Sidste gang så kiggede vi på, at, kan I huske det, at det er vigtigt, at man finder årsagen til sygdom, hvis man skal behandle korrekt. Hvis man tror, at sygdommen er på grund af ubalance i væskerne i kroppen, og man skal overlade, så går det ikke så godt med patienten, ligesom man gjorde i 2000 år, så overladede man patienten, fordi man havde en forkert forståelse af årsagen til sygdom. Men hvis man forstår årsagen til sygdom, så kan man også bedre behandle. Og så har vi set på, kigget det kort på sidste gang, at størstedelen af den moderne medicin behandler egentlig ikke årsagen til sygdom. Det er oftest symptomatisk, at man behandler. Og det er også, har også en plads. Men det kunne være dejligt, hvis vi kunne behandle årsagen til sygdom og gøre derfor, at patienten bliver rask. Så hvordan finder man årsagen til sygdom, stillede vi spørgsmålet sidste gang. Det gør vi selvfølgelig ved videnskabelig forskning. Og det er derfor, vi kommer til at prøve i den her foredragsrække at dykke ned i forskningen for at finde ud af, hvad kan vi gøre specielt ved livsstil og livsstilsændring for at forebygge og om muligt behandle de her kroniske sygdomme, som vi har i dag. Hjertekarsygdom, diabetes, cancer, autoimmun sygdom og mange andre sygdomme. Kan I huske, vi snakker om det her sidste gang? Yes, super. Så kigger vi også på åbenbaring. Kan I huske, vi havde på den her evidenspyramide med forskellige typer evidens, forskellige forskningsbeviser. Og vi har god kvalitet, og vi har dårlig kvalitet. Og så indførte vi også den her lille boble, som vi kalder åbenbaring. Altså at vi faktisk får en anden slags evidens ind i billedet. Og jeg argumenterede lidt for, at den har en plads, når vi kan se, at nogle af de her kilder til forståelse af sygdom og behandling af sygdom, hvis det er videnskabeligt baseret, eller det er videnskabeligt efterforsket og undersøgt, og det holder vand, så kan vi godt inkludere det. Og vi tog et eksempel på en kristen kirke, som jeg også er en del af, Syvendedags Adventistkirken, som har i alle dage havde haft stort fokus på sund levevis, hvor der er lavet rigtig meget forskning af adventister, og man har set, at de lever meget længere, de har meget mindre af de her kroniske sygdomme, og det har det ikke fordi, at de er smartere og klogere, fordi de har en eller anden super professor, der finder alt 10 år tidligere, men det er fordi, at de har haft nogle skrifter, de går ud fra, som baserer sig på Bibelen, som jo er en guddommelig åbenbaring. Fordi i Bibelen, der kan vi finde en masse principper omkring, hvordan vi skal holde os sunde. Så det var det, vi kiggede på sidste gang. Jeg håber, I kan huske noget af det. Så i dag så skal vi kigge på den sidste del her, årsagen til sygdom, før vi næste gang, til næste foredrag, næste tirsdag, der skal vi tage hul på en af mine yndlingssygdomme, hvis man kan kalde noget af en yndlingssygdom. Der skal vi kigge på hjertekarsygdom og se på, hvordan kroppen på mirakuløs vis kan faktisk afkalke sig selv. Når man først har fået hjertekarsygdom, så kan den faktisk afkalke sig selv, hvis man giver kroppen de rigtige omstændigheder. Det skal vi kigge på næste gang. Så i dag skal vi lige kigge kort på definitionen af sygdom. Vi er nødt til at vide, hvad er sygdom, for at vi kan prøve at behandle sygdom. Vi skal kigge på det, vi kalder sundhedslov, og så skal vi kigge på enkelte skridt til helbredelse. Sådan nogle principper, vi kan følge, når vi bliver syge. Hvad er det så for nogle skridt, vi skal gå for at blive helbredt? Så overraskende nok, så er der faktisk stor uenighed om, hvad definitionen på sygdom er. Er det ikke lidt mærkeligt? Vi ved alle sammen godt, hvad sygdom er. Det kan da en barn fortælle os. Men hvis man skal give sådan en enkelt sætning på, hvad sygdom er, så er der faktisk mange forskellige bud. Og jeg har lige hentet nogle få af dem her fra forskellige leksikon. Her har vi det storbritanniske leksikon her. Der står her, at definitionen på sygdom, det er et hvert skadeligt afvig fra den normale struktur eller funktion af en organisme, normalt associeret med specifikke tegn og symptomer. Okay, så hvis der er noget, der er anderledes i strukturen eller funktionen af en organisme. Okay? Her er der et andet
En anden definition fra Cambridge, som er sådan et prestigefyldt universitet. En tilstand hos en person, et dyr eller plante, hvor dets krop eller struktur er skadet, fordi et organ eller del ikke kan arbejde, som det normalt gør. Så det giver god mening. Der er noget, der ikke fungerer, som det skal. Men læg mærke til her, det her det er en beskrivelse af, hvad der sker. Men det er ikke en beskrivelse af, hvorfor det sker. Kan I se det? Man beskriver bare, hvad er det, der sker. Man beskriver ikke, hvorfor er det, at der er en fejlfunktion. Så den definition, som jeg trækker frem, det er en definition, som er bygget på de her skrifter, vi kiggede på sidste gang fra Ellen Whites skrifter. Og hun skriver følgende her. Sygdom er naturens indsats for at befri systemet, altså det kropslige system, fra tilstande, som er et resultat af overtrædelse af sundhedslovene. Okay, lad os lige prøve at forstå, hvad det betyder. Så sygdom, det er kroppens udtryk for, at den arbejder på at befri kroppen fra usund tilstand. Okay? Når vi for eksempel har en halsbetændelse, kan vi godt sige, at det er en usund tilstand. Det føles i hvert fald ikke så godt. Så det, som kroppen gør, når vi får en bakterie i halsen, det er, at den begynder at prøve at få den her bakterie bekæmpet. Okay? Og det gør den med forskellige ting, som vi gør lige for symptomer. Så de her tilstande, er ved definition her, det er et resultat af brud på specifikke love, som bliver betegnet som sundhedslovene. Er nogen af jer, må jeg se, at nogen af jer, der har hørt om sundhedsloven før? Det er der en, der har hørt om før. Okay. Så i naturen, så kan vi beskrive mange ting ved nogle naturlove. Okay, lad mig lige nævne nogle få love her. For eksempel gravitationskraften. Den har en specifik kraft, som man kan beskrive meget nøje med nogle tal og beregninger. Vi har elektromagnetisme. Vi har kernekraft. Og de her love, så de er noget, som bestemmer. Sådan her sker det altid i naturen. Og de kan beskrives med utrolig nøjagtighed og forudsigelighed. Sådan sker det altid. Og det er de her forskellige kræfter, som kan beskrives med de her forskellige love. Er der nogen af jer, der ved, hvad det her det er? Spole. Hvad? Spole. En spole, det er faktisk rigtigt. Det ser ud som en spole. Og nu har jeg ikke lige fået jeg kan lige bruge min bil her. Så det her, det er noget, som vi alle sammen har i vores krop. Det her, det er vores lille kraftværk, som danner energi. Det er en molekylær maskine, som består af en rotor hernede med en stav på, og så et rotorblad, kan man sige, heroppe, og så en fangarm, der kommer her fra siden af. Og den her, den kører rundt. Vi kalder det for ATP-asen. Den laver ATP, og ATP, det er et molekyle, som er sprængfyldt med energi, som faktisk gør, at vi kan leve og vi kan fungere. Det er ATP, der gør, at vi kan fungere. Og det er den her maskine, der laver ATP ud fra vores mad, kan vi sige, kort sagt. Så ATPasen, den producerer energi i kroppen, og dens funktion og hastighed og bevægelse, det er nøje reguleret af naturlove. Skal vi lige se, hvordan sådan en den ser ud? Jeg håber, at teknologien fungerer her. Så her kan I se, den roterer simpelthen her ved hjælp af nogle elektroner, der går igennem systemet. Og når den roterer, skal vi lige prøve noget til her. Når den roterer, så kan I se, så sker der nogle ændringer heroppe. Og heroppe, så sker der så nogle kemiske forandringer, hvor ATP det bliver dannet. Så det er på mikroskopisk niveau, at der er sådan en maskine her, der fungerer her. Der er et spørgsmål allerede? Ja, hvis man må. Det er klart. Må jeg ikke spørge, hvor sidder den der rota inde i kroppen? Den sidder inde i det, vi kalder mitokondriet, som er cellens kraftværk. Okay, så der er flere af dem? Der er masser af dem. Der er nok millionervis. Ja, jamen det var nærmest det, jeg tænkte. I hver celle. Okay. Ja.
Så er det ikke fascinerende, at vi har sådan en lille maskine derinde? Og det der er, det er, at den her maskine, den kan jo kun fungere, når der er helt specifikke omstændigheder, der er opfyldt. Den rigtige pH-værdi, den rigtige tryk, den rigtige temperatur osv. Hvis de omstændigheder de ikke er til stede, så fungerer ATPasen ikke. Så kan vi sige, så har vi brudt de naturlove. Giver det mening? Ja. Vi har ødelagt, kan man sige, forudsætningen for, at den her maskine kan fungere. Og lidt på samme måde skal vi se på i de her foredrag her, så har vi det, vi kan kalde nogle sundhedslove i kroppen, der gør, at der er nogle specielle omstændigheder, der skal til, for at vi kan have en sund krop, der fungerer, som den skal. Den er designet, den er skabt til at fungere inden for en speciel ramme. Og hvis vi bringer den ud af den, kan man sige, de sunde omstændigheder, så resulterer det i sygdom. Og jeg vil lige gennemgå de vigtigste her. Bare lige sådan et stikord, så kommer vi til i den her foredragsrække til at tage de vigtigste ud i forbindelse med de forskellige sygdomme. Så ernæring. Hvad vi putter i munden 3 gange om dagen, det tror jeg, det er vigtigt for vores sygdom, for vores helbred. Bestemt. Helt bestemt. For at opretholde den her balance og de sunde omstændigheder. Vand. Ja. Afhold og modhold. Ja. Hvile. Ja. Beklædning. Fysisk aktivitet og bevægelse. Ja. Mental helbred. Sollys. Ja. Luft. Yes. Renhed. Ja. Det er nogle ting, som man tænker, okay, men det er banale ting, det ved vi alle sammen godt. Men faktisk, så kan man ofte gå ind, når der er sygdom, og så tage måske en eller flere af dem her, og pinpoint se, at det er faktisk her, det er galt. Og når vi genopretter den del, der er galt i de her sundhedslove, så skal vi se ved studiet, hvordan at sundheden den kommer tilbage. Okay? Så vi skal lige tage et enkelt eksempel blandt de her, nemlig bevægelse. Hvor mange af jer ved, at det er sundt at bevæge sig og være fysisk aktiv? Yes, det ved vi alle sammen godt. Så fysisk aktivitet, det er ikke kun sundt, men det er en forudsætning for liv. Alt i kroppen bevæger sig. Prøv at tænke på det. Helt fra de kemiske processer, til hvad der sker i vores organer, til hvad der sker i vores organsystemer. Vi skal lige kigge på nogle eksempler her. Blodet bevæger sig, kroppens væsker bevæger sig, muskler og led og bindevæv, alt er designet til bevægelse. Nu skal vi lige kigge på en kort video inde i en celle, okay? Og jeg forklarer lige kort, mens den vises. Det er meget fascinerende her. Så det er inde i cellen. Her er vi inde i blodbanen, okay? Alt det, der flyder forbi her, det er blodceller. Og de her kugler, der løber hen af siden, det er nogle hvide blodceller. Og de hægter sig nogle gange fast på karvæggen her. Nu kommer vi lidt tættere ind i cellen her. Kan I se, hvordan der er bevægelse over det hele? Her er der forskellige molekylære maskiner, der ligesom hægter cellen ligesom fast på karvæggen. Her så ser vi ligesom strukturproteinerne, der holder cellen sammen. Nu zoomer vi lidt længere ind her. Her kan I se, det er strukturen af de her proteiner, der ligesom er, stålværket. Og de samler sig af sådan nogle mindre små proteiner, der løber sammen her. Kan I se, hvor hurtigt det går? Wow! Så kommer der anden protein, og så skærer den lige over her, så at den bliver løst igen. Her er der en anden strukturprotein, der bliver sat sammen. Her bliver den opløst igen. Se her. Det her det er simpelthen en maskine, en lille robot, som slæber et kæmpestort organel, igennem cellen, okay? Her er den også i gang heroppe. Det er cellekernen, og ud af cellekernen, der kommer der forskellige informationsproteiner, som så kan blive oversat af små maskiner, der lige kommer og hægter sig på her, nu zoomer vi ind lige straks. Og så bliver der dannet nye proteiner, som kan blive sendt ud af cellen, eller som kan blive
brugt ind i cellen. Okay? Den her video, den fortsætter. Vi går lige videre her. Kan I se, hvor mange processer, der sker inde i cellen? Det er helt vildt fascinerende. Og det er simpelthen baseret på kæmpe aktivitet og bevægelse. Hvis der ikke skal bevægelse inde i cellen, så er cellen død. Okay? Så mens I sidder her, skal I forestille jer alle jeres milliarder celler, der er tonsvis aktivitet. Og det er også derfor, I kan opretholde en temperatur, fordi bevægelse giver energi og varme. Og så kommer der varme i kroppen, når der er alle de her processer her. Her så har vi et menneske, kan I se det? Hvor vi har skrællet al huden af. Og hvad er det, vi kigger ind på her? Muskulaturen, ja. Netop. Så her har vi muskler over det hele, og det hvide, I kan se ind imellem her, det er senerne. Kan I se? Kroppen er designet til bevægelse. Kan I se det? Muskler, hvad skal de? De skal trække sig sammen, eller de skal slappe af. Ikke sandt? Og led, hvad er et leds funktion? Det er, der kan ske en bevægelse omkring ledet. Ikke sandt? Så kroppen den er designet til bevægelse. Her har vi bare et eksempel på et organ. Hvad har vi for et organ her? Det er en lever, ja. Og leveren, den er det store rensningsorgan i vores krop, sammen med andre, som for eksempel nyrerne. Men leveren er meget, meget vigtig her. Den optager alt blodet fra tarmsystemet, og der kommer en masse blod igennem, som så bliver renset, som så bliver sendt ud på den anden side. Og der bliver også dannet galle, som bliver dannet og overført via nogle kanaler ned til tarmen. Så her så er der også, leveren den arbejder på den måde, at der er en masse bevægelse af væsker ind af leveren og ud af leveren hele tiden. Okay? Så det er bare et design, et eksempel på, at vi er designet til at bevæge os. Og ved at vi fysisk bevæger os, så hjælper vi også kroppen til de mikroskopiske og mere makroskopiske processer i kroppen, at de fungerer bedre. Okay? Hvad tror I, den her person han er? Yes. Hvorfor er han død? Er han død? Hvad? Han bygget for lidt motion. Ja, det kan vi selvfølgelig ikke sige her. Men hvad hedder det? Her er alle processer ophørt. Og jeg ved ikke med jer, om I har set en person, der er død. Nu er jeg læge, så jeg har desværre set nok i gennemsnit flere døde personer, end I har. Men det, der kendetegner en død person, det er, at personen er kold. Der er ikke nogen blodcirkulation. Der er ikke nogen bevægelse. Der er ikke noget åndedræt. Al bevægelse er ophørt, kemisk og fysisk. Ikke sandt? Så, det er et eksempel. Og vi skal se på, hvordan mange sygdomme, man kan gøre kæmpe stor forskel på, og studier viser, hvor markant påvirkning fysisk motion egentlig har. Ja? Må man da spørge, hvornår hjernen holder op? Fordi der er nogle gange, man egentlig næsten kan være død i kroppen, men hvor hjernen stadigvæk fungerer. Ja. Lige så vel som man kan være organdonor og så videre. Ja. Så var det, jeg tænkte, hvornår hjernen står i, om det er det sidste, eller nogle gange det første. Ja, det kommer an på, hvilken sygdom man har. Det kan være det første, det kan også være det sidste. Men den stopper jo med at fungere, når blodtilførslen til hjernen den ophører. Så når blodtilførslen til hjernen ophører, så dør cellerne. Men den kan godt blive egentlig kunstigt holdt i live kontra kroppen, via, hvis man ligger i koma eller på anden vis. Ja. Som det er det eneste. Du kan godt opretholde, men du er nødt til at i hvert fald holde kredsløbssystemet i gang. Hvis du skal holde hjernen i gang. Ja. Okay. Så til sidst skal vi se lige på her, før vi holder en kort pause, der skal vi se på principper til helbredelse. Så nu har vi kigget lidt på, hvad er sygdom? Sygdom, det er, man overtræder nogle af de her sundhedslove, vi har kigget på her. Når man overtræder de sundhedslove regelmæssigt nok, til sidst så kommer der usund tilstand i kroppen. Og når kroppen prøver at, kan man sige, for de her usund tilstanden bekæmpet, så sker der sygdom. Okay? Og hvordan kan den sygdom udvise? Det kan være hjertet har problemer, det kan være huden, der har problemer, det kan være sindet, der har problemer. Det kan komme i udslag på forskellige måder her. Nu skal vi så kigge lidt kort her på til sidst, før vi holder en pause. Hvad er så skridtene til helbredelse?
Så det, der er fascinerende med kroppen, som du ikke finder i noget andet menneskeligt designet materiale, det er, at kroppen kan helbrede sig selv. Prøv at tænke på det engang. Nok det mest intelligente væsen på den her klode, det er en menneskehjerne. Men vi har ikke kunne formået at skabe noget, der kan helbrede sig selv, eller formere sig. Det har vi altså ikke. Men kroppen, den kan helbrede sig selv. Og det synes jeg er ekstremt fascinerende. Så hvis vi giver kroppen de rette betingelser, så sker helbredelsen helt automatisk. Her er der et eksempel på, hvis vi har vores hud her. Kan I se, det er et snit i vores hud. Hvis I kigger på jeres hud, så kan I jo se hudfarven her, det er den øverste del her. Nede under, så ligger underhuden, og længere nede, så har vi så muskulaturen og blodbanen, og helt nede, så har vi knoglen her. Hvis vi nu stikker en kniv eller en syl ned i huden, så skaber vi en lille lokal sygdom, kan vi kalde det. Vi skaber et sår, okay? Når vi så trækker den syl op, hvad sker der så? Helt automatisk. Det begynder at bløde, ja, det er rigtigt. Men over nogle dage, så begynder der stille og roligt at danne sig ar, og om et år, så kan du nærmest ikke se, at der har været et sår. Ikke sandt? Det er en spontan helbredelse, der er fundet sted. Det er egentlig mirakuløst og utroligt, at det kan ske. Men det, der sker, det er, at der kommer en masse immunforsvar til stede, immunceller til stede, og stille og roligt begynder at gendanne og genoprette det, som er blevet ødelagt. For så kanterne til at mødes, og til sidst så er der kun et lille ar tilbage. Problemet det er, hvis du hver dag tager en kniv og hugger ned i såret, kommer der så til at være helbredelse? Nej. Nej, det gør der ikke. Og det er det, der nogle gange der sker, når vi bliver ved med at overtræde sundhedslovene, så kan vi ikke blive raske. Vi er nødt til at holde op med at bryde sundhedslovene og komme i harmoni med naturen, kan man sige. Giver det mening? Godt. Så det her citat, det afslører principperne for helbredelse. Lad os lige kort læse det. I tilfældet af sygdom skal årsagen fastslås. Giver det mening? Vi skal finde årsagen. Usunde omstændigheder skal ændres, og forkerte vaner korrigeres. Derefter skal naturen assisteres i dens indsats på at udskille urenheder og reetablere de rette tilstande i systemet. Giver det mening? Så først så skal vi finde årsagen til sygdommen. Så skal vi prøve at ændre usunde omstændigheder, dårlige vaner, og så skal vi hjælpe naturen med at udskille eventuelle giftstoffer og reetablere sunde tilstande. Og lad os lige afslutte kort med her, med at kigge på et banalt eksempel. Så jeg vil bare lige sige, før vi gør det, at i den her foredragsrække, så skal vi så kigge på, hvordan at kroppen på mirakuløs vis kan helbrede sig selv, når vi følger de her principper her. Og næste gang skal vi kigge på hjertekarsygdom, som er nok noget af det mest spændende, synes jeg. Ja, og så vil vi se, at helbredelse, det finder aldrig sted ved brug af medicin. Og det kan være, hvis der er nogle læger til stede, eller nogle læger, der hører det her, der tænker, at de bliver helt forarvet over det her. Og jeg står også til dagligt og bruger en masse medicin, fordi medicin kan være med til at hjælpe nogle gange til at stabilisere sygdom. Men medicin helbreder aldrig. Det er kroppen, der helbreder sig selv, og nogle gange kan medicin være med til at assistere, men nogle gange kan det også være med til at forværre en tilstand, desværre. Så vi skal lige afslutte med at kigge på et enkelt eksempel her. En lungebetændelse. Hvad er årsagen til... Hvad var det, vi skulle finde ud af først? Det første skridt til helbredelse. Hvad er det, vi skal finde ud af? Årsagen, netop. Så hvad er årsagen til lungebetændelse? Bakteriel. Bakterie. Er det ikke rigtigt? Så årsagen, det er en bakterie. Er vi enige i det? Er vi enige om det? Yes. Så hvad var næste skridt? Det kommer vi til lige straks. Kunne det være, at der var en anden årsag til lungebetændelsen? Jo, det er en bakterie, der har dannet betændelsen. Men kunne det være, at der er en årsag til, at bakterien den kunne få fat?
Vi har lige gennemgået en pandemi, hvor der var corona over det hele. Er der nogen af jer, der har oplevet at møde en person, som aldrig er blevet smittet af corona? Ja, det har jeg også. Er du aldrig blevet smittet? Nej. Du er aldrig blevet smittet? Nej. Okay, fantastisk. Men tror du, er det fordi, at de personer, de har boldet sig inde i et lille eneværelse og levet der de sidste 3,5 år? Nej, det er det ikke. Men det er nok fordi, at de personer har et immunforsvar, der har været stærkt nok til at stå imod den her virus. Og det er jo sådan, at hvis du bliver udsat for smitte, så skal du blive syg. Dit immunforsvar kan i mange tilfælde bekæmpe sygdom. Så ja, det er en bakterie, men det kan også være noget andet, der gør, at du er svækket, så du kan tage imod bakterien. Kan I se det? Så hvordan bliver vi så helbredt af lungebetændelse? Antibiotika, vil de fleste sige. Og det er rigtigt. Antibiotika, det kan hjælpe langt hen ad vejen. Men der er også andre ting, der skal ændres. Usunde omstændigheder skal ændres. Så tror jeg, det har noget effekt på lungebetændelse, om man har et sundt indeklima og får frisk luft. Det har stor betydning. Man skal ændre dårlige vaner. Hvad hvis man nu ryger som en skorsten? Vil det være en god idé at stoppe med det? Jo, stop. Det vil være en god idé. Hvis man er udsat for meget støv, der er lungesygdomme, der kan opstå på grund af støv. Hvis man nu ikke motionerer nok, hvis man er dårlig til at trække vejret dybt, har det noget at gøre i forhold til, om man bliver rask af lungebetændelse. Det har alt sammen stor effekt på helbredelsen. Så skal man udskille giftstoffer. Inde på sygehuset, hvis man får lungebetændelse, så bliver man udstyret med sådan en fløjte, som man kalder en PEP-fløjte. Som man skal blæse i, som gør, at lungerne de udfolder sig helt. Så man får noget af det der snot ud af lungerne der. Så det kan være en måde at udskille giftstoffer. Og hvordan reetablerer sund tilstand i systemet, hvordan gør vi det? Jamen det gør vi ved generelt at prøve at spise fornuftigt, drikke rigeligt og motionere, så man ligesom optimerer kroppen generelt. Så det er ikke antibiotika, der helbreder patienten. Og hvordan kan jeg sige det med sikkerhed? Det kan jeg sige, fordi nogle gange så har vi nogle patienter, der bliver indlagt, og de er så syge, at selvom vi fylder dem med det mest bredspektrede stærke antibiotika, så dør de alligevel. Og det er fordi deres krop ikke er stærk nok til at helbrede sig selv, selvom vi har slået bakterien ihjel. Giver det mening? Så medicin har en plads, men vi er også nødt til at gå lidt dybere end bare medicin, for at helbrede kroppen og hjælpe kroppen med at helbrede sig selv. Så kort resumé her, før vi holder en pause. Sygdom det er kroppens forsøg på at genskabe en sund tilstand. Usunde tilstand det er forårsaget af brud på sundhedslovene, og vi kan assistere kroppen i at helbrede sig selv. Yes. Og det kan vi så ved at reetablere de her sunde tilstande i kroppen og komme i harmoni med sundhedslovene. Ja. Og næste gang, så skal vi kigge på hjertekarsygdom. Den største dræber globalt set. Og vi skal prøve at kigge på, hvad er årsagen til hjertekarsygdom, og kan kroppen helbrede sig selv. Og jeg kan afsløre, at det kan den heldigvis. Der er nogle fascinerende nye studier, der viser, at kroppen kan helbrede sig selv. Og vi skal selvfølgelig kigge på det næste gang. Og det er så næste tirsdag kl. 18.30 her. Er der nogle spørgsmål til foredraget her i aften? Før vi holder pause. Yes? Det der med den her MH et eller andet, du har fundet den her fra, og før med det der LA. Ja, det er rigtigt. Hvor den kilde, den her kilde, hvor det er MH? Ja, det er en bog, der hedder Ministry of Healing på dansk. Okay, Ja. fedt, fordi der stod ikke, hvor der var. Nej. Der stod bare en kildereference. Ja. Ministry of Healing hedder den. Tak. Ja. Ja. De her foredrag og næste, hvor jeg måske desværre ikke kan komme, Ja. kan man se dem andre steder, Ja. så man måske kunne udbrede dem lidt? hvis Ja. man kan sige det Hvad sådan? hedder det? Jeg havde noget med at hente en flyer til mig. Ja. Hvad hedder det? Der findes en Facebook-side, som hedder Din Sundhed og Din Fremtid. Så hvis du går ind på Facebook og så søger på Din Sundhed og Din Fremtid, så kan du komme ind på en Facebook-side, jeg har oprettet,
Hvad hedder det? Og det kan du finde på den her flyer her. Så du behøver ikke huske, hvad jeg siger. Nej. Bagved, der ligger der et bord med nok flyers til jer alle sammen, så I kan tage nogle stykker med. Og der står der, følg med på Facebook, din sundhed, din fremtid. Så kan du søge på den, og så kan du dele linket. Og der ligger de sidste foredrag fra sidste, tirsdag, der ligger det også der. Tak. Ja. Så endelig gør det. Ja. Andre spørgsmål? Det var bare logisk og forstå det hele. Ja. Jeg tænker, nu hvis man skal undgå det der antibiotika, Ja. ikke? Jo. Så har det noget at gøre med at træne lungerne, ikke? Altså Jo. man træner simpelthen lungerne til at blive sunde, altså, eller komme ud af den der virus eller bakterier, hvad det er, ikke også? Jo. Det har noget med det fysisk, man kan gøre det fysisk, Helt klart. bare for at skal fylde kroppen med antibiotika. Ja. Så hvis man ikke er super syg, og sådan nærmest, kan man sige, sengeliggende og rigtig, rigtig dårlig, og tænker, jamen det kan jeg godt klare selv, jamen så kan man prøve at følge nogle af de her eksempler, som jeg nævnte. Altså prøve at få ventileret huset rigtig godt. Tag nogle dybe indåndinger. Sørg for at spise fornuftigt. Drik fornuftigt. Eventuelt bruge sådan en petfløjte der, for at få det der snot ud. Og selvfølgelig undgå rygning og alkohol og sådan nogle ting, der kan hæmme immunforsvaret. Ja. Og så kan man i langt de fleste tilfælde selv bekæmpe sygdom. Ja. Når vi nu til små børn, det kan jo ikke så godt. Helt små børn. Helt små børn. Ja, Det er selvfølgelig de helt nyfødte. ja, De er i øget risiko. ja. Det er de. Så Ja. der skal man være ekstra opmærksom på dem. Og heldigvis så har vi jo antibiotika, Ja. som kan hjælpe, når kroppen, når vi ikke ligesom kan gøre mere, kan man sige, med de mest vanlige principper. Men du har ret. De er helt små, men faktisk så, når de bliver lidt større, 2, 3, 4, 5 år, så bliver de jo faktisk meget mindre syge, end vi gør, når vi får virus. Ja, Så løber de rundt og leger, selvom de har 39 feber og hoster og spurgter. Ja, nu tænkte jeg her fra halvt år og så op til et år, der er det meget skrøbeligt. Ja, det er rigtigt. Hvis de er under 1 år, specielt under 3 måneder, Ja. så er man meget, meget opmærksom. Fordi Ja. deres immunforsvar er ikke helt så trænet som de voksnes Nej. immunforsvar. Nej, det er rigtigt. Ja, Jamen, jeg har sådan ligesom lidt anderledes spørgsmål i den anden retning. Ja. Fordi hvorfor er det så, når man egentlig, det har jeg egentlig altid haft sådan helt inde på siden, at man egentlig lidt med vilje giver ældre mennesker godt nok, som jo måske ofte har en lidt sværere immunsystem, Ja. men egentlig over en bred kamp, den der influenza-vaccination, hvor det jo er, at man egentlig, hvis der man netop ikke får den sygdom, jo netop ikke kan hele den der af sig selv, men absolut, hvis man kan sige det sådan, skal have den der vaccination der. Ja, og det er et meget, meget betændt og diskuteret spørgsmål, du kommer op med der, i forhold til influenza-vaccine. Men ideen er, at du giver en lille indsprøjtning med kun en lille del af sygdommen, så immunforsvaret reagerer på den del, men du bliver ikke syg af den. Fordi hvis en ældre person, som er 80, får influenza, så kan personen dø. Altså, der er nogle procentdel, der dør af influenza hvert år. Og så håber man, at ved at vaccinere, så kan man træne immunforsvaret til at ikke blive syg af influenzaen, og så være beskyttet på den måde. Ja. Okay, men jeg kan nemlig godt forstå det via corona, og det var så nyt og så videre. Ja. Men influenza, der er jo, det er måske lige så mange varianter, som der er mennesker jo, ikke? Det er med det. Og det var nærmest derfor, jeg tænkte, at hvorfor? Ja. Og så har jeg egentlig observeret flere gange, at så er folk næsten blevet endnu mere syge, for det har altså været en anden virus, de alligevel har fået. Det er det. Man har jo en idé om, hvilken virus der måske kommer, men man kan aldrig vide det med sikkerhed. Så nogle gange så slår man jo fejl, og så virker det slet ikke. Og andre gange så virker det bedre. Så ja, det er rigtigt. Der var Tony, vil have et spørgsmål? Ja, forskellen mellem at leve sundt og så tage medicin. Vi er alle sammen opdraget til at gå til lægen, og han giver os piller. Og vi håber, det er overstået inden for en uge. Men når en læge sagde til os,
du skal spise sådan og sådan, du skal bevæge dig, du skal drikke det, og du skal tage luft, og du skal sove det. Ja. Så jamen, jeg orker ikke. Ja. Giv mig en pille. Så det er en mindset. Ja. Man skal forandre tankegang. Ja. Og det er faktisk godt, du nævner det, fordi antibiotika, det virker her og nu meget hurtigt. Ja. Mens de her, når man assisterer kroppen, det kan nogle gange godt tage lidt længere tid. Det kan tage flere uger. Selvfølgelig, hvis det er en bakteriel infektion, så hjælper det hurtigere, når man gør de her principper her. Men hvis det for eksempel, vi snakker om hjertekarsygdom, eller diabetes, eller cancer, så er det over lang tid, at vi kan se en effekt. Fordi kroppen, den gør tingene grundigt, men det tager længere tid end bare en quick fix med en pille. Så det er rigtigt. Og det er et mindset, der skal ændres. Ja. Jeg tror, vi tager et sidste spørgsmål, så er vi nødt til at tage en pause og lidt forfriskninger, før vi går i gang næste igen. Autoimmun sygdomme. Ja. Hvorfor er det, at kroppen angriber raske celler? Det kommer vi til at kigge meget med på til et andet foredrag. Det er et kæmpe svar. Okay, spændende. Ja. Ja, fordi det er da meget dumt, at kroppen angriber raske celler. Ja, det kan man sige. Fordi den tror, den er syg, og så angriber den, fordi den tror, den er syg. Netop. Så vi skal finde årsagen til, hvorfor den gør det. Og det skal vi kigge på til efterkommende foredrag. Yes, så holder vi en pause. Og jeg tænker, vi holder en pause til klokken 20 minutter over, ligesom sidst. Ja. Så kan vi lige strække benene, få noget til ganen og komme på det lille hus. Og så starter vi igen 20 minutter over. Okay? Perfekt. Hvorfor får du nogen? Nej.